Hej og velkommen til Grey Crane. Ja. I dag vil vi snakke om Roofum og også bare hvem tænker dem. Og det første er udseendet. Og der vil du gerne starte med Roofum. Roofum, han er gulhåret, han er en blondine, meget blondine. Og så går han ofte i sådan... Han er ikke blå øjne. Det har vi diskuteret. Han går meget tit i noget blå tøj, sådan noget herretøj. Blåtøj. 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 herretøj. Det er en uniform, din... Ja, jeg vidste ikke, de var sådan kaldt, okay? Det er en blå uniform. Ja. Uniform. Og han, han er grøn øjne. Ja. Ja, det var så Roofum. Var der mere at sige? Det ved jeg ikke, han kan godt skifte tøj. Han nogle gange har så hans udseende, han har, er han pæn, eller er han grim, eller... Han er pæn. Ser han ud? Ja. Han har lidt brilliant hår, jeg synes, jeg vil sige. Han er super. Ja, og omkring sit bøj, ja. Han har sådan, han har lidt speciel frisyre, altså han har sådan noget langt, hvidt hår. I animen, der har han hvidt hår, men i mangaen, der har han faktisk orange hår. Hvilket det klæder ham meget godt, men ja, jeg synes det klæder ham fint med det der hvide hår der, det må han gerne blive ved med. Ja, han har sådan nogle briller, sådan nogle Harry Potter briller, de sidder nede på næsen. Han ser meget tit sur ud, han kun én gang tror jeg, og det er mange gange, da han smilede på et tidspunkt. Og ja, det er nok, han sætter jo sit hår op normalt, så når han sover, så er det selvfølgelig... Hvad hedder det? Sådan løs. Ikke sat op, det er løst. Hængende. Nej, det er fint med løst. Og så går han som regel i brune eller sorte bukser. Og det. Han har nogle grimme sko egentlig. Okay, jeg tror ikke, der var mere at sige. Jo, altså han er pæn nok, men det er ikke sådan en, man nok lige skal kifte sig med. Med mindre med nogle nakker. Personlighed. Ja, personligheden. Wolframs personlighed, det... Ja... Han er bare sådan, mange gange kan det godt være lidt højrustet, og man kan godt finde på at råbe, sådan jeg har sagt. Det er også bare. Ja. Men han kan også godt være beskyttende. Det kan han også godt være. Ja, han er bare beskyttende. Ja. Sådan. Han bliver tit jaloux, gør han ikke? Jo, han bliver også ret tit jaloux. Sådan, den lille ting kan gøre ham virkelig bare jaloux, og så kan han gå helt amok. Men han har også en blød side, sådan en virkelig rar side. Men om natten, der er han meget sådan rolig, man kan ligesom kalde ham lidt beruset. Han ved sådan ikke helt, hvad han laver mange gange. Ja, han er sådan lidt mærkelig. Han er lidt mærkelig om natten. Han er slet ikke sådan, som når han står op og om dagen og sådan noget. Nå, ja, omkring sin vej, altså, hans personlighed, han er ikke venlig. Han er meget voldelig, og hvis man siger noget forkert til ham, så kan han godt begynde at råbe en og måske slå dig, hvis han kender dig, sådan... Eller i hvert fald være tæt på det kvæl, der sikkert nok et eller andet. Men han går ikke folk på træet sådan uden nogen grund. Og han elsker grøn. Han har meget sådan nogle grønne, hvad hedder de, sådan skjorter og hans nattøj og... Det ved jeg ikke, t-shirt og alt muligt lort. Og han hader gul. I hvert fald sådan noget rigtig gul noget. Det kan han ikke lide. Nej, det går han aldrig i. Hold da for damer og lækre mænd. Okay, så er han ikke altid voldelig. For eksempel over for sin lille søster og hans bror, og altså hele tiden bare hans familie, der er han ikke sådan voldelig over for dem. Han beskytter dem faktisk mere. Altså han kan for eksempel ikke lide, at hans lille søster er alene hjemme eller sådan noget. Det bryder han sig ikke om. Det... Nej. Ja. Yeah. Roofums rolle. Ja, Roofums rolle i filmen. Altså Roofum, han er sådan en, der bare skal være der, ikke også? Ja, måske. Han er en vigtig ting, tror jeg. Ja, han er en vigtig person. Han er en af hovedpersonerne. Han er en ting. Han er også en ting, ja. Han er en af hovedpersonerne i filmen. Men hans rolle, det er nok... At beskytte Joey. Ja, at beskytte Joey. Hvis han bare ikke var i den her... Nu er det ikke en film, men... i animen og mangaen og sådan, så tror jeg ikke rigtigt, at der vil være nogen pointe i det. Fordi det handler ligesom om ham og Munaka og
alle de der ting, der sker i deres liv og sådan noget. Tja. Jeg tror, det ville blive ret kedeligt, fordi han er det, der gør det morsomt, når det er, han giver Monaco nogle tv eller et eller andet. Også der med, at de tegner så mange sjove ansigter og sådan noget, når han bliver sur. Det er virkelig sjovt, når han bliver sur, hvis man altså forstår det. Så jeg tror, at det ville blive ret kedeligt, hvis han ikke var der. Og der ville ikke være nogen mening med det. Nå, skal vi gå videre? Ja. Fieren. Opførsel. Ulfarns opførsel, han er... Ja, hvordan skal jeg forklare det? Tja... Han har i hvert fald temperament. Ja, han har temperament. Ja. Han er sådan en... Han har det med at råbe. Det har hun nævnt. Det er lige meget. Så kan du jo nævne, hvorfor? Ja, hvorfor? Det ved jeg ikke. Hvorfor opfører han sig sådan? Sådan han er bare født. Hans opførsel. Det er sådan lidt forskelligt. Alt efter hvilken situation han er i, eller hvor han er henne. Hvem han er sammen med. Altså hvis du Monaco, så er han nok tit sådan lidt gnaven, eller sådan neutral, tror jeg. Men hvis han er sammen med sin familie, så er han nok altid glad, tror jeg. Også neutral. Der var den der periode der, hvor Monaco forsvandt, og han begyndte at græde og alt muligt. Ja, det er jo også en opførsel, men jeg ved ikke, det må være fordi, at han ikke sådan rigtig fik at vide, hvorfor Monaco sådan bare lige forsvandt. Okay. Skal vi gå videre? Andet? Ja, andet, eller noget andet specielt? Tja... Jo, det ved jeg, Wolfram, han er sådan en slags kongelig. Hans mor er sådan dæmondronning. Han er sådan lidt kongelig eller et eller andet. Ej, de bruger faktisk ikke så meget deres kræfter, men det er sådan en gang imellem. Ja. Specielt Yui. Ja. Hvordan? Det er ikke mig, altså. Senpai, han er jo yderst normal. der er sådan sket et par ting i hans liv, og han har også været i Canada på et tidspunkt, og... Tja, det ved jeg ikke. Jeg tror faktisk ingen mening. Okay. Ja, det var så alt, hvad vi havde for den her gang. Vi ses igen næste gang. Great way. Bye. Nej, okay. Hvor kommer det fra?